Men ja, jeg har besluttet for, at vi kører hen og køber det der hus. Så håber vi, eller tjekker lige om der er en garage fast, og så køber vi det ellers. Det her tror jeg, havde tænkt mig. Er der noget tættere på her? Se, den der, det er jo... Improve. Jeg har i hvert fald brugt penge på den her, så kan det fandme også gemmes. Garage i den, og det kan jeg sgu ikke huske, om det er. Vi kører ned og kigge. Du kan bare ikke totalt skade den her. Prøv at køre lidt ordentligt. In the car. Sådan. I love to, but I'm married. Hop in. Hey there. Let's go somewhere where the busybodies can't see us, sugar. Okay. God start, men ja, femte, det er den sidste, eller anden sidste, vi skal optage. Så har vi optaget 6 i streg. Vi har fået noget meget, synes jeg. Men ja, det skal nok blive godt. Ej, nej. Ja, og hvor kan det være? Hvis det kunne være et eller andet sted herhenne der. Det går ikke godt. Så vi bo tæt på Og det var Christian. Can you help me? I'm home. Let's find some place quiet, baby. Herude. Hey, I'm trying to be a good husband. I knew you was a dipshit. Ask why. What? You know, this car ain't quite the party bus. Some other time. Hey, gorgeous, jump in. Jeg forstår ikke. I don't like people watching me. Let's find some place secret. Åh, der er en båd der. Driving on the beach. I'm ready when you are, sugar. Meget.
Det er lige de her stunder, hvor vi er nødt til at skrue meget, meget ned. Jeg ved, om vi kan køre bil samtidig. Okay, kan vi ikke. Hey, må vi komme videre? Ikke bilen. Jeg har stadigvæk hænderen på rattet. What the fuck? Skal jeg betale 50? Der blev hul i hendes bukser. Fuck, hvor underligt. Ja. Får de tilføjet det her til GTA, undrer jeg mig lidt over. Og selvfølgelig at det er det virkelige liv, men altså... Men... hvorfor? Var det ikke også det 100? Pink hop? Ingen skal tale sådan til mig med min bil. Nu er jeg sur. Front. Nu er godt lyden op igen.
Og klopper du lidt højere. Tag dine piller og se, gå i seng. Hej, hej. That man was crazy. Frankly, still I can pull over. Charles Lansford, morning, chef. Richard Burns, do you remember him? So what if he's older? What I the totally hell do you banged think you're doing? Him. What? You for real? I don't fucking believe I'm not it. I don't care. Så må vi køre den hjem. Hvis jeg plads, hvis ikke har, så må ikke købe det der hus. Fuldstændig ligeglad med, hvor du ligger egentlig. Bare for en fucking carport. Fucking hooker. Fucking hooker, man! Why you smash my door? Den sætning havde jeg aldrig troet, jeg skulle sige i mit liv. Ser ikke en video. If that was my car. Det er bare en bil. Men fuck, jeg har brugt mange penge på den, mand. Nej, læg. Jeg ved ikke, om jeg skulle sige det. Se det der. Din fucking hund, man! Hvad laver du? Det her, det er mit område. Anyone home? Lige finde ud af, hvad det er for noget, der er hans personlige bil. Det er jo ikke de alle fælger.
fucking foran sig du væs, Jesus, mand! Ah! Prone her har lige lavet foran en salto. Jeg sagde jo, jeg var fucking vild til at køre, mand. Den kan også bare se. Wow. Sådan der parallelparkerer du. Hvis du har lyst. Ja! Se, det der, det var ikke min skyld, det var hendes fuck, jeg var. Se, jeg vil bare vise, at man kan tage begge veje. Fuck, jeg er fucking kæft, jeg er fucking god til at køre, man. Det burde bare være overskriften for alle de her videoer optaget. Fucking good driver. Fucking awesome, motherfucking good. The champion driver. It's more like me. Is that my fucking vehicle? I'm give a shit about that. Sådan ligeglad. Den bil er den var lort. Jeg er berygtet. Jeg kan ikke fange mig, hvis jeg bare får lov til at køre. Hvad siger du? Jeg kan ikke høre dig. Prøv lige at råbe lidt fucking mere end den der mikrofon, mand. Jeg kan faktisk sove. Jeg burde fucking sove, så jeg får ødelægge min fucking trommehinder, mand. Nobody can. Nobody knows me. New cycle. Okay, slap af, G. Fucking hund, mand. Jeg ved godt, jeg har helikopter efter mig. M1 her, han er ude af syne. Jeg prøver at lyde som helikopter, ikke?
knirker lidt. Den er altså trælsen der. Lortebil, mand. En skydeskive. Jeg fik ham! We can bring him on the... Don't act like a tough guy! Because your ass... Wasn't made. Ja. Hvorfor sprang den i luften? Jeg trykker bare på trekant. Den der vil jeg ikke have lavet for den der eksplosion. The black motorbike. Blalalala. Ah, this is total bullshit. Yes. Fuck, det er en rigtig blød mand. Okay, hvis jeg var en motorcykel, hvor vil jeg så ryge henad? Det kan jeg finde ud af. Må det ikke have hentet et eller andet sted? Hvor fanden er den? Kan jeg ikke høre den? Er den røgnet så over til den anden side?
kan jeg ikke høre den? Det var sådan en fuglesang. What the fuck? Der. I'm not a guy on a black motorcycle. I'm a man finding a black motorcycle. Okay, det er fordi mit bæreste dæk er sprunget i luften, så er det sgu da derfor, det er svært. Han overlever ikke. Vil du prøve? Hvorfor har jeg ikke taget hjelm på? Min mor siger altid til mig, at jeg skal tage hjelm på. What the fuck? Fuck, hvor jeg ring. Boom. Fuck, hvor er du, mand. Okay. Hvor fanden er den anden skal op på det. Fuck! God damn it. Nå, det tror jeg også er sidste episode. I næste episode, der så som sagt, der skal vi opgradere den der. Det er jeg lige bestået mig for. Og ja, vi stopper lige lidt før. Det ved jeg ikke. Tror jeg ikke. Vi stopper nu i hvert fald. Så tak for den her gang. Det var lige en slutning, hvor jeg døde. Det skal godt være mistet 5.000. Det skal vi ind op på det her noget. Det er alt for mange penge. Nå, i hvert fald tak for den gang. Ses næste gang. Håber ikke, det var alt for pornografisk, eller bare, altså, man kunne ikke se noget særligt, det er bare folk, der har tumlet i en bil. Nå, tak for den gang, ses næste gang. Hej. Hej! Vi stopper lige her, jeg har lige glemt en ting. Tag mit tøjgummi ud. Hvorfor? Håber ikke, I har lagt mærke til det. Det er sygt. Det var en syg drenge, den der.